om, at hvis vi skulle være sej, hvis vi skulle gøre cykelhjelm til en mode. Og derfor vil vi gerne hjælp. Fordi når man cykler med cykelhjelm, så viser det, at man passer på sit hoved. Og man er sej nok til at gøre det. Også selvom man synes, det er lidt grimt. Men hvis det var sejt, hvis man alle cykler med cykelhjelm, og vi gjorde det til en mode, sådan at det ikke var kikset at cykle med cykelhjelm. Er det faktisk ikke kikset at cykle med cykelhjelm? Ja, og vi synes bare, det er helt vildt fedt at cykle med cykelhjelm. Og så selvom at det engang man kan ødelægge vores hår, så kan man bare have en børste i sin taske, eller en, noget elastik eller sådan noget. Man kan få den lille ind i glitter til, 30-40 kroner? Hvor der også er spejl i, og hvor du kan gøre det. Og det er ikke, altså, og hvis du ikke har det med sklettet hår, ja, hvad så? Man behøver ikke altid være mega superstar, altså. Og man kan få de fedeste cykelhjelm, det er helt vildt. Det er virkelig, og så synes vi det er sejt, at det hele passer sammen, hvis du har en cykelpas til. Og en cykelhjelm, og for eksempel, hvis det er om vinteren, og du så har en jakke og handsker, og det hele skal bare køre. Ja. Det synes vi bare så vi har tænkt os at gøre cykelhjelm til en mode, og vi håber, I vil hjælpe jer. Og hjælpe os. Ja. Og vi regner med, at vi har, hvad hedder det? At vi vil, at vi har, Victoria, hun har en rød cykel. Og så fordi, at vi, så har vi valgt at tage sorte hjelm på. Og jeg har en pink, og derfor, og jeg synes ikke lige, jeg skulle pink hjelm til. Så vi har valgt sorte hjelm, og det kan man sagtens få, og man kan få dem en masse forskellige steder. Jeg købte mine Bilka, og de lyder ret mærkeligt, men de er faktisk utrolig gode, og man kan få dem designet nogen. Ja. Min er en rigtig nutcase. Designet cykelhjelm, som er spraymalet. Ja. Jeg er cool, jeg ved det. Ej, men det vil sige, at det er lige meget, om den er købt i Bilka, om den er købt som en nutcase, eller om den er købt i en cykelforhandler. Eller om den er købt pink, på genbrug, om den er stribet, om den er spraymalet, eller om den er helt almindelig sort. Eller om den er rød, eller hvad det end er. Hvis man bare cykler med det, så er man sej. Det synes vi. Derfor vil vi bede jer om at sende et billede af jer og jeres cykel. Og så kan det være, at I vinder vores giveaway, som er en SC-nejlak. Og det håber jeg rigtig meget ved. Så hvis I tager et billede og sender til os, og lægger ind på vores nye Facebook-side, som vi lige har oprettet nu her, hvor den video også kommer ind. Link. Den er lige hernede. Så hvis I sender et billede til os over besked der, så tjekker vi dem ud, og så